gå til øl. Tar vi et højre hætter, så er der flagdager 25. april. Vanligt, så ville vi være kommet sammen. Nek ville være kommet sammen. Kanskje nek var skauter ville være. Udrette folk ville komme og gænge skrugang. Vi ville kanskje være her i Kujvik, fremman for kommuneskrivstoven og hostlende tale. Og der er alt brødt. Det er ikke som det plejer at være. Tager vi ud der suttjeflatte, så der vi også nogle tanker. Hårdest vi har coronatøjer. Nek var tanker for at jokke nok og kun tog hvert mestet her at have og slag. Og i egen og kvarjen lande, og til egen og kvarjen folke, er der imse meninger og mængd og hvert. Og det er også djaltande her til kun. Det er emiske meninger om bag politisk og godelig mål, og ofte her var det ægvelse årskifte vi ser. Her til kun har vi et frelse til at have emiske meninger. Kus og samt vi så er så er et som binder okkur sammen, og det er flatje. Her til okkur mestje. For de fleste er flatje nærke ser lurabart. Øst til nordlandske flatjene her var krossmestje, undren til Grønland. Men vi imskun litun, som hver hever sin særlige tøtning. Ta og i okra land hever et flag, som mest her, at her bor et folk, som hever en helt særlige søve og helt særlige siger. Vire, som vi virkelig ønsker at være om. Og et flag kan signalere, at her skal ønsken komme og blande sig op og række okramenten. Vi vil gerne fortælle om, hvordan gæster bliver vi der, hvordan vel vi doer alt muligt om okra regne, hav og gå til fisk. Flatje kan være ved til at gøre et magt mellem okkun og så hende. Ønsken skal overrække okkun, som lever under messinen. Er det således, vi vil have det? Ja, vi er føringer, som man siger, og det er nok ikke for okkun. Ja, er det således, vi vil have det. Og et flag kan også være ved til, at vi og hende herver en fællesskab. Vi herver og duer nærke, og hende herver nærke andre, og i fælde duer vi nærke. Og vi vil gerne hjælpe og lære fra køren øren. Vi som herver flatje ved krossmæssingen, herver også en fælleskristne baggrund. Vi skiljer mændene til køren øren, og der knytter og kun sammen. Mæssige er bomæssige til okra lande, og iveskriften for okra lovgaver og for løverne til okra. Det er værkurs at herver kærleikens mærke som bomæssige, men der sætter også en krøv, eller forpligter, om vi ville lov på det så. Ikke bare til romantiske løter og hartøje løter som hesse, men også ud gjernestenen. Vi kunne jo huske sinde om hætte sast ud gjernestenen, og familierne, og arbejdspladserne, tager der stod som arv, penge og kvoter, og nu her tager ud øl, skulle stande sammen. Afspækler krossen, at vi er det parste af nordlandske fællesskaben, og at vi er til røje bag at djæve og tærke imod. Det er jo også det er eins og et tjonefælder. Tjonefælder er ikke altid samt, men to er så næk, som er vest og sydersvide sammen, hårdest åsamir og småklanter ved kvørst. Flag ved korsmæssig er sætter gammelt. Dannebrog er kanskje det ældste. Mærke er retlig nyt, men hvad tog så langt til at være? Og i der er der en dødebære pastor vid gøjme ved okra hjørstun. De trusseliterne her var kvørst en særlig trytning. Trutje krosse er jo. Jesus vid tog reie indast. Søgerne tan blage og sejnast hin kvøtte. Blage literen i himmelsens liter. Blage literen
og der skal du være med i paradis. Og kvoteliteren kan være store kvotefjølten, som Jesus råb på sine fyrdeving iver. Eisende iver brottsmannen at sige krossen om. Det er et værk og teten, som vi tager hængerne iver og kun bære og sorg og i glæde. Og der forpligter øjsene og tog heime vidt liv ud. Tog hæver der eisende store trytning, at vi arbejder sammen, tager arbejdet, og ikke være fornærmet, om vi ikke får alt, vi peger på. Krossmæssigt minder okkur om, at Gud hever givet okkur himmelrige, og vi tog hever nøjsen givet okkur løve her og gjør. Vi arbejder for hverken øren. Det er her, vi skulle leve, arbejde, danse, tage tog være og elske. Så vidt er vi til at give hverken øren et godt liv. Vi har tog halter, ikke som vanligt, henter dagen, for at minde hvem anden om, at vi har et flak, som binder og konsermer som et folk, men øjsene tog vi et parste af øjnet fællesskabet af London, som støjes for det somme kristne og menneskelige virun. Mærke er printet ud okra hjørster, og minder okkur om, at sermon gænger fremtiden i møte med gåens reste, og til ejer vi at være taksom for det. Tak for det.